det her er Kim Kanonarm. Oh, ja. Han vil slå den ultimative rekord inden for arkadespil. Han vil spille i 100 timer i træk. Mange før ham har forsøgt, men fejlet. Nej, for helvede! Derfor har Kim brug for hjælp fra sine venner. Det handler den her film blandt andet om. He's gonna have physical problems, he's gonna have mental problems. Men at holde sig vågen i over 4 døgn er på ingen måde ufarligt. Kun ved en fælles kraftanstrengelse er der en chance for, at drømmen kan opfyldes. Så står der her, husk ingen alkohol eller fest. Og det er vi alle sammen klar over. Altså, vi må gerne drikke en øl, vi skal bare ikke blive fulde. It's like Rocky. In many ways, this is like Rocky. Hvad er bedst for ham at spise? Ginseng. Koffeinpiller. Rusetabletter, solbriller. Lakridspibe. Vigtigt. Er det muligt at tage en pause? Det er så vildt, når du laver de her rekordforsøg. Jeg kunne sådan de lange der, hvor så lå man og sov, stod op, og så tændte for den, og så er du stadig i gang. Og nu klipper lidt y-akse her. Svare, kan I holde døren? Det er fordi Kim kommer snart ud, han skal tisse. Det er bare lige så Nick lukker i inden. I arkaden bliver man mødt af en duft af sammenhold, venskaber, minder og drømmer om stjernerne. Det handler den her film endnu mere om. Om at være menneske. Ja! Det er festligt, dramatisk og usandsynligt hårdt. Rolig, Kim, rolig. Men så er det godt, at der findes helte. Okay. Også de ved første øjekast mest usandsynlige af slagsen.